alle sammen, velkommen til Viva Fever. Det er min første video, som I nok har lagt mærke til. Ja. Jeg laver 10 ting, I ikke kommer til at vide så meget om mig i den her kanal. Fordi jeg kommer til at lægge nogle andre ting op. Men det er sådan 10 ting. Så ja, jeg tror bare, vi vil komme i gang. 1. Jeg har en kat, der hedder Freja, og en hund, der hedder Bubi. Anden ting. Jeg er lige blevet spillet håndboldhundet. Tredje ting. Jeg går på Torvskole. Fjerde ting. Jeg har 4 bedste venner. Femte ting. Det er, at ja, da det var, jeg gik til håndbold, så var det sådan en bold, fordi jeg var målmand. Så kom den sådan trillende ud, så snublede jeg over den, så derfor forstod jeg min fod. Sjette ting. Jeg kan godt lide Apple, for jeg har en iPhone. 7. Syvende ting. Jeg har en træls ting, der sidder der. Ej. Det er en træls ting. Det er den træls ting. Den 8. ting er, at jeg har langt hår. Hernede til. Jeg tror simpelthen, det her. Ja, du kan lige love. Ja. Du kan lige love mig. 9. ting. 9. ting er, at herfra, hvor vi står på vores bibliotek, er der sådan nogle vinduer. Så kan man se ud på græs. Det var også godt. Det er bare fedt. Mhm. 10. ting. Jeg er 11 år gammel, og jeg hedder Natasha Christensen. Tak fordi I så med i den her video, og I skal også lige huske at følge mig. Emma Linda Søndergaard Nielsen, det kommer til at stå her på skærmen. Ja. Like, abonner og kommenter på hendes og på min. Hej hej. Ses i den næste. Så ja. Hvad var den? 6. ting. 6. ting. 6. ting. Rådhoved. Stop den.